Hej, og velkommen Hej. her. Hvad hedder du? Jeg hedder Karoline. Karoline? Ja. Okay. Og hvor kommer du fra? Jeg kommer fra Aarhus. Fra Aarhus? Ja. Synger du meget? Ja, mest alene, men jeg kan godt sådan synge der sammen med mine venner. Og hvad er det sådan amerikansk musik, I lytter, eller hvad? Ja, for det meste. Alle de der amerikanske sangerinder, Ja. dem er I helt vilde med? Ja, og allermest Jessie J. Den kan jeg godt lide. Okay. Nå, Ja, ja. den inspirerer mig meget. Så det er ikke Britpop? Nu skal vi høre din musik. Prøv at spille et eller andet og synge et eller andet. Men gør det på din egen måde. Jeg skal synge We Found Love med Rihanna, og så har jeg lavet den om til min egen. Hold da op. Det var godt. Ja. Det er vi glade for. Ja. Yellow dye